NCC lægger hus til et vinterskoleprojekt, hvor 16 studerende fra henholdsvis arkitektuddannelsen og bygningskonstruktøruddannelsen får stillet en opgave, som de skal løse. Vi har spurgt NCC's Martin Mantorp, som er en del af dommerkomiteen og dermed skal bedømme elevernes endelige resultat, om hvad NCC håber at opnå med sådan et projekt. Vi vil opnå flere ting. For det første så er det det, jeg kalder en co-creation-proces, og det betyder, at der er flere aktører, der får flere ting ud af det. Det NCC får ud af det, det er, at vi kommer tæt på de studerende. Vi får en kontakt til de unge mennesker, og hvordan NCC ønsker at arbejde fremadrettet. Det de studerende får ud af det, det er, at de får så en indsigt i, hvad er det en moderne virksomhed, som NCC kan og vil, og hvor vil vi gerne hen. Så den anden dimension i det, det er, at vi får en indsigt i, hvordan arkitekter arbejder, i og med, at vi gennemfører vinterskolen sammen med arkitektfirmaet CF Møller. Og der får vi en helt unik mulighed for nu at se, hvordan arbejder arkitekterne i de tidlige faser, og hvordan tænker de i det forløb. Det får vi noget ud af. Det arkitekterne får ud af det, det er, at vi tror på, at vi kan vise arkitekterne, at vi rent faktisk kan hjælpe arkitekterne i de tidlige faser inden for brug af de digitale modeller. Så på den måde er der mange parter ombord, og der er flere parter, der får rigtig meget ud af det. De 16 studerende var mødt op på Aarhus Havn, hvor de fik præsenteret deres opgave, som lød på at skabe en unik og fremtidstænkende offentlig plads på Pier 2 på Aarhus Havn med en CO2-neutral og energireducerende vinkel. Jeg synes, den lyder rigtig spændende, og jeg synes, det er også godt, at der er så mange inde over det. Vi får både nogle arkitekter, vi får Gøste, som er kommunearkitekten, og at det er så mange forskellige inputs, vi kan få, og vi får introduceret hvordan vi skal arbejde med BIM-programmer. Det synes jeg, at vi får kombineret nogle forskellige ting, og så også skal komme med et fornuftigt resultat. Det bliver en spændende udfordring. De studerende udfordres ved at skulle arbejde sammen i 4 grupper på tværs af deres uddannelser, og de har frem til 10. februar til at komme med deres bedste bud på en løsning af opgaven. Jamen det bliver sjovt, og det bliver også lærerigt, tror jeg, at prøve at arbejde sammen med arkitekter, fordi at det kan blive lidt indspist og samme tankegang, om man så må sige, når det kun er konstruktører, der sidder på skolen, så det glæder jeg mig til. Det synes jeg er virkelig positivt. Jeg synes også, at det er virkelig dejligt, at det kommer nu som mulighed, at vi gør det, og det synes jeg måske har manglet lidt i min uddannelse, så jeg er blevet glad for chancen.